Hej, jeg hedder Henrik. Det er mig, der står bag lykkepiller.info, hjemmesiden og Facebook-gruppen Lykkepiller SSAI. Jeg har arbejdet med det her emne i knap 10 år, fordi jeg selv har prøvet at få antidepressiver efter et overfald på mit job, hvor jeg arbejder inden for psykiatrien. Og man kan læse hele min historie inde på lykkepiller.info under beretninger. Der ligger den nederst. Jeg har lovet at lave nogle YouTube-videoer, og det vil jeg så gøre over et stykke tid her, fordi alt det materiale, der er omkring det her emne, er så komplekst, og det kan også være rigtig tungt at læse. Især hvis man har en dårlig periode, så er det i hvert fald ikke det, man har mest lyst til at sidde og begrave sig i, og derfor er det noget nemmere at kunne se de her videoer. Gruppen Lykkepiller SSAI på Facebook er lavet for at hjælpe folk og informere omkring de alternativer, der er til psykofarmaka eller SSAI og SNRI-præparaterne, som er antidepressiver. Jeg synes, gruppen kører rigtig godt, og der er mange, der er blevet hjulpet ud af medicinen via den gruppe, og som er på arbejdsmarkedet i dag blandt andet, og har det godt. Og de havde det specielt ikke godt under den medicinske behandling. Mange har problemer i lang tid efter på grund af seponeringssymptomer og muligvis skader på deres hjerner. Og det er også noget, vi laver undersøgelser om i øjeblikket. Og løbende, så os der laver det her arbejde, vi kontakter politikere og er i kontakt med de personer, der sidder i f.eks. Lægemiddelstyrelsen eller Rigshospitalet har nogle afdelinger, som laver forskning på det her område osv. og prøver at fremme viden på området. Og vores mål er selvfølgelig, at folk skal vide, hvad de går ind til. Vi har jo selvfølgelig forskellige holdninger som mennesker, men hvis du spørger mig, så er jeg ikke direkte modstander af antidepressiver, fordi der er nogen, som føler, at de har gavn af det, og det er også fint nok med mig. Man skal bare vide, hvad det er, man gør ved sig selv og sin krop. Jeg har selv oplevet, at jeg var længe om at komme ud af den medicinske behandling, altså komme mig over den medicinske behandling. Jeg var 1,5 måned om at komme ud af pillerne, men jeg var flere år om at komme mig efter de skadevirkninger, de havde gjort ved mig. Og jeg havde altså kun fået dem lidt over et år. Jeg havde tics, og jeg sad og rystede sådan her hele tiden med hovedet, og ondt indeni her, og altså kildet ned i nakken hele tiden, og ind i mine ører sagde det sum, sum, sum. Det gjorde det et halvt år efter. Så jeg havde problemer med at høre, hvad folk sagde, og så videre. Det her, det er så min første video, og jeg vil så gå ind i forskellige emner. Den næste, jeg vil lave her, den kommer til at handle om, hvad lykkepiller faktisk er, og teorierne bagved det. Fordi der er ingen dokumentation for, at man har en kemisk ubalance i hjernen. Det er rent sandt argument. Det vil jeg videnskabeligt dokumentere her i den næste YouTube-video, jeg laver. Hej hej.